around 3. I ain't tryna leave out of here tonight. Are you with me? Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Second Channel. I dag der er jeg meget bleg, kan jeg se. Men jeg sidder også lige foran vinduet. Det jeg faktisk vil sige, det er, at i dag der skal Helena og jeg noget rigtig hyggeligt. I dag der skal vi til Havdrup Børnerock, og det var noget vi også var til sidste år. Og det er et rigtig hyggeligt arrangement, som en af min mors veninder, hun arrangerer. Men det er i hvert fald et arrangement, som de arrangerer, som er fra 0. til 6. klasse. Men de har så været så søde og spørge igen, om Helena og jeg kunne tænke os at komme over og forevige aften med en lille video. Så det vil vi selvfølgelig gerne, så ja, det er det vi skal i dag. Vi skal over og sige hej til alle de dejlige børn, der er der. Jeg håber der er nogen der kender os, hvis ikke, så bliver det rigtig pinligt for os. Men må ikke der er det, det var der i hvert fald en masse sidste år der gjorde. Så det glæder vi os rigtig meget til. Det er altid hyggeligt at møde jer derude. Så hvis du var der til Havdrup Børnerock, så skriv det lige ned i kommentaren. Det kunne være rigtig sjovt at se, hvor mange af jer, der var til det, der egentlig følger med på vores kanal. Men i hvert fald, jeg har gjort mig klar. Og så skal jeg egentlig bare vente på, at klokken den bliver 6. Arrangementet det var fra 6 til klokken 9. Og der skal Lena og jeg være der, og Adam og Nora de kommer også og skal underholde, så det bliver rigtig hyggeligt. Så ja. Men følg med, hvis du godt kunne tænke dig at se, hvordan sådan et arrangement det forløber. Det skal nok blive rigtig hyggeligt. Hej alle sammen. Jeg er på vej til Havdrup lige nu, fordi vi skal til Havdrup Børnerock. Jeg er simpelthen gået hen og blevet syg, så det er jo rigtig dejligt, at det skulle ske lige nu. I hvert fald så glæder jeg mig rigtig meget. Det bliver skide hyggeligt. Og så må den sygdom skulle bare komme an, du. Så må den skulle bare vente. Vi er ankommet til Børnerock nu. Ja, det er vi. Og lige nu der har jeg siddet faktisk i Adam og Noras sådan hyggerum, en diske på. Og vi skal lige om lidt bare ud. Jeg er klar, dørene åbner klokken 18. Ja, og jeg ved faktisk ikke, hvad klokken er. Det er 1 minut over. Så det er blevet åbnet, så vi skal faktisk til ud lige om lidt, og så skal vi bare hygge med alle de unge. Så er vi på udenfor, og vi kan se den her, den er rigtig lang, og vi glæder os bare til at møde dem alle sammen. Der er kommet rigtig mange faktisk. Vi skal nok blive venlige. It's around 3. I ain't tryna leave out of here tonight. Are you with me? No, you wanna leave your nigga behind. It's around 3. I ain't tryna leave out of here tonight. Are you with me? No, you wanna leave your nigga behind. All I know. Det er nogle søde piger. Jeg hedder Victoria. Jeg hedder Malou. Jeg hedder Mathilde. Og jeg hedder Ida. Og jeg hedder Ærke. Og vi er mega store fan. Vi er mega store fan. Så I skal gå ned og subscribe deres kanal. Ja, og like alt deres fjern. Jeg glæder jer til i dag. Ja, hvad er det bedste ved Havdrup Børnerock? Hvor I sidder. Vi skal danse senere, skal vi ikke, Pia? Jo. Ja, så mødes vi bare på dansegulvet. Så skal vi skrive autografer. Vi har taget en masse med. Om vi får dem alle, det tror jeg ikke. Men det her, det er i hvert fald vores autografkort. Dem har vi selv lavet. Og vi synes, de er ret flotte. Altså, de er da pæne. Ja. Og skal vi gå derop? Body's calling me baby, as it's feeling amazing. All I know is you. All I know is you. Body's calling me baby. All I want, all I know is you. All I want. My hands touching on you. All I want. Giver selfies, så I får mulighed for at tage selfies med. Ja,
været på, og nu der sidder vi lige og har fået noget mad, og lige fået en lille pause, inden vi skal ind og skrive autografer igen, og lige hilse på dem, der mangler. Ikke også, Nana? Jo, og de er bare så søde. De er så søde sammen. Og så jeg håber, vi lige kan få danset lidt med nogen, så der lige også er lidt dans. Det skal der til. Ja, så det er det. Det var så hyggeligt. Så skriv ned i kommentaren, hvis du har været der, fordi det bliver meget sjovt at se, om der er nogen af jer derude, der har været. Så ja, tusind tak fordi I så med, og så ses vi igen i næste video. Hej hej!